velkommen til vores partner og chef taler i dag, Jens Boder. Herlig Hanover. Værsgo, Jens. Yes. Nå, men tak. Jeg glæder mig til i dag. I dag der skal vi snakke om, hvad hedder det, søgemaskineoptimering. Og vi skal snakke om, hvordan kan man bruge det at lave analyser i folks søgeadfærd til at optimere sine sites. Og så, når vi har holdt en pause, så læner vi os over i lidt et felt, som jeg er meget fascineret af for tiden, og som vi bruger meget tid af på med kunder. Det er at snakke contentstrategi. Så det her med, at man virkelig har vi haft mange år, hvor vi har haft meget fokus på de der eksterne kanaler, vi kunne trække en masse trafik ind af. Men i virkeligheden, mens vi har hyret SEO-eksperter og community manager og alt muligt, så er der egentlig ikke blevet udviklet særlig meget på de mennesker, der sidder og putter indhold på vores sites. Ofte så sidder de stadigvæk ligesom i den samme gruppe og arbejder efter de samme principper, som de har gjort i mange år. Og det vil sige, at det her content på sites er egentlig kommet en lille smule bagud i forhold til udviklingen på lidt af de andre fronter. Men nu begynder der at ske noget, sådan at vi i virkeligheden begynder at indse vigtigheden af, at det andet ben skal også trænes lidt. Så, og det, der egentlig er pointen med i dag, det er jo at snakke lidt om, hvordan kan de her ting hænge sammen. Fordi god content-strategi er også god SEO. Og det skal vi prøve at se, hvordan kan vi pege de to ting i retning af hinanden. Det er lidt min pointe med det, vi skal snakke om i dag. Og det bliver mig, I skal høre på hele tiden. Så. Yes. Nå, lidt om vores drøm her på adressen. Vi drømmer om at hjælpe vores kunder med at arbejde resultatorienteret med internet. Så det vil sige, der er ikke særlig meget, vi laver herude, med mindre, uden at vi har taget en grundig snak med kunden om, hvad er din målsætning, hvad vil du gerne opnå? Nogle gange er det rigtig irriterende, fordi så kommer man måske og har allerede et projekt, som man gerne bare vil have kodet, og så kan de her spørgsmål måske godt nogle gange være virkelig forstyrrende. Men det er jo super, super vigtigt at finde ud af, hvorfor gør vi de ting, som vi gør? Og det kan man næsten ikke snakke for meget om, før man går i gang med at støbe betonen og lave de her websites. Og det, som vi arbejder med, det er at bruge analyser, som vi har en hel analyseafdeling siden her, til at træffe de bedst mulige beslutninger, og så kombinere det med kendskab til kommunikation, sådan at man får nogle meget, meget effektive sites. Det er lidt det, vi drømmer om at hjælpe vores kunder med. Jeg forestiller mig, at der ikke er nogen af jer, der har sådan en SEO Einstein ansat derhjemme, sådan en black hat, helt fantastisk, der bare kan alle de her ting på kryds og tværs. Og det er sådan set udmærket, fordi de er også svære at finde. Og vi har brug for alle sammen at kende de her værktøjer. Det her med at have en eller anden mand siddende over i hjørnet, som ligesom er ansvarlig for SEO, det er en ret dårlig praksis. Det handler i virkeligheden om at finde en praksis, hvor at man i hele organisationen bliver i stand til at arbejde med de her problematikker. Og det er lidt det, der er mit udgangspunkt i dag, det er at prøve at snakke om det her på en måde, sådan at vi alle sammen kan forstå det. Så det ikke bliver sådan noget mystifistisk, hemmeligt noget, som man er sådan en slags meget eksklusiv konsulent, der ved noget hemmeligt om, men i virkeligheden mere kunne bringe snakken over på, sådan at vi alle sammen kan være med til det. For det er først, når vi arbejder sammen som organisation omkring vores content og vores søgemaskineoptimering, at vi for alvor kommer til at trække de her store gevinster i land. Så målet for i dag, det er at få styr på, hvordan man tilrettelægger content med udgangspunkt i søgemaskineoptimering. Og styr på, hvordan man lægger en content-strategi med udgangspunkt i brugernes behov. Og så snakke om nogle gode, sunde og logiske metoder, som man kan applikere i sit arbejde med det her. Så det er lidt min ambition, at I skal gå herfra med det i dag. Vi starter simpelthen bare op med lige at tage SEO fra grunden af. Fordi det er jo ikke alle, der nødvendigvis er fuldstændig universitetsuddannet i SEO. Så vi snakker jo simpelthen bare igennem basis, og så kommer vi langsomt ind i stoffet. Så pointen med SEO er selvfølgelig, at websites er jo mega reaktive. Det er ligesom at hænge aviser op på væggen. Man skal aktivt gøre noget for selv at komme hen til det. Jeg var i mange år ansat som chefredaktør på DR.dk, og der havde man jo alle de her fantastiske tv- og radiokanaler, som man bare kunne åbne op for at bede folk om at gå ind på sitesene. Så det var et stort chok for mig at komme ud og arbejde i det private erhvervsliv, hvor man jo ikke har de her fantastiske kanaler. Der skal man finde nogle andre kanaler. Så her på adressen, der kalder vi det for fangarm. Websites skal have nogle fangarm, som trækker brugerne ind. Det er for eksempel noget, som vi arbejder rigtig meget med. Vi arbejder rigtig meget med e-mail-marketing og dialogmarkedsføring her. Jeg har en hel afdeling, der arbejder med det. Men på søgersiden,
det er noget, som er rigtig, rigtig vigtigt, fordi det er der, det meste af den nye trafik kommer fra. Det er der, vi har mulighed for at møde nye folk for alvor. Det er ved at tilrettelægge vores indhold, sådan at folk de selv kan ankomme og finde det, når de har nogle behov, som vi kan dække. Så det er jo altså både søgemaskineoptimeret sådan rent organisk trafik, men det er jo også en mulighed for at trække trafik ind via at betale for søgeannoncer. Begge dele er sådan set en mulighed for at møde nye mennesker. Så den hurtige intro til søgemaskiner, hvordan fungerer de, og hvad er det for noget? Hvad er det egentlig, vi arbejder med, når vi arbejder med søgemaskineoptimering? Ja, her er der sådan et fint stjernebillede. Og pointen med det er sådan set, at når vi søger på internettet, så er det lidt ligesom at stå på en forårsdag eller sommerdag og kigge op på en stjernehimmel. Det vi kigger derude på, det er jo ikke sådan, som stjernerne er i dag. Det er sådan, som lyset er ankommet til jorden. Et helt unikt blik på lys, der er ankommet. Denne her stjerne heroppe, der har lyset måske været undervejs i 2 millioner år. Herover der har det måske været undervejs i 1000 år. Så det er i virkeligheden et helt forskudt billede af nogle helt forskellige tidspunkter, vi ser. Ja, det er egentlig en meget god metafor for, hvad det er, vi roder rundt i, når vi søger på Google. Måske ikke 2 millioner og 2000 år, men det vi kigger i, det er i virkeligheden en sammenstykket kopi af internettet. Så man lavet nogle robotter, der kaldes webcrawler, og så søger vi så rundt i det. Og det vi ser, det er sådan set afhængigt af, hvornår har crawleren sidst været der? Og har den overhovedet kunne komme ned til det indhold, som vi har haft liggende. Der er rigtig, rigtig meget af det, man har på internettet, som faktisk slet ikke er hooket ordentligt op. Det ligger i det, vi kalder for the dark web. Så det vil sige, at der ligger simpelthen store dele af websites, som slet ikke egentlig rigtig er tilgængelige for søgemaskiner. Det er også nogle af de ting, man nogle gange har sjov af at finde rundt i, når man sidder og kigger på nye sites, eller på gamle sites, som man skal arbejde videre med. Så kan der være kæmpe store dele af det, som overhovedet ikke er tilgængelige for søgemaskinerne af den ene eller den anden grund. Og så kan crawleren, de siger, så kommer vi ikke den vej, og så kommer det jo ikke med i søgemaskinen. Og så sidder man og tænker, det kan jeg ikke forstå. Jeg sidder og søger og søger og søger, men det dukker aldrig op. Men det er simpelthen, fordi der ikke har været en crawler forbi at tage en kopi af det og gemme i nogle mega store databaser, som jo for os, som arbejder med internet til daglig, vi tænker bare, hvordan i verden kan det overhovedet lade sig gøre. Men det er rigtig vigtigt at vide, at det er sådan, det fungerer. Fordi det, der i virkeligheden handler om, når vi skal arbejde med internet, det er, at vi skal forstå, at de her webcrawler, de ser ikke internettet sådan, som vi gør det. De ser ikke sådan her, hvor vi sådan kan se alt muligt spændende med, om der er et billede der. Jeg kan godt se, hvad der er på billedet, og jeg kan se hierarkiet i det hele. De ser det her. De ser sådan noget kode. Og så er det ud fra det der, som at webcrawleren ligesom skal kunne orientere sig om, hvad er vigtigt på den her side. Hvor skal jeg kategorisere den i mit store biblioteksarkiv? Og det, der er vigtigt, det er jo, altså det her det er en maskine, det er en robot, der bare arbejder, uden vi kan gøre noget ved den. Vi kan ikke ligesom ringe op og sige, hej, vi er lige blevet lagt i den forkerte kategori. Kunne I måske lige flytte os over på en anden hylde? Det er ikke sådan, det fungerer. Hvis vi kommer til at lave nogle fejl, så kan vi risikere også at blive straffet meget hårdt. Jeg kender folk, der har fået deres website spillet helt ud af Googles indeks, fordi de havde begået nogle fejl. Og der kan man komme til at, til at lave nogle forskellige ulykker, og så kan der godt gå tid, før man kommer på banen igen. Men altså, hvis man opfører sig almindeligt og fornuftigt, så er man ikke i risikozonen. Google vil jo gerne af med alle dem her, der prøver at spille søgemaskinen ud på nogle uheldige måder, kan man sige. Så vi kommer forhåbentlig ikke i kløret på den der Terminator. Men det, man kan sige, det er, at Google forventer, at vi spiller efter deres regler. Og det er sådan noget old school web, som for 25 år siden, dengang Tim Berners-Lee sad nede i CERN og opfandt internettet. Det er sådan deres forestilling om, hvordan internet bør fungere. Så det er altså sådan noget med, at i virkeligheden så blev hele webbet jo bygget op på sådan en idé om, at når man havde sådan et site, så havde man nogle mapper på det, og nede i de mapper lå der nogle artikler. Det var den måde, man kunne forstå. Og så har vi jo så perverteret websitet og brugt webbet det til alle mulige andre ting, end det, som man oprindeligt havde forestillet sig. Så det vil altså sige, at tv2.dk er i Googles opfattelse et site på internettet. Nyhederne tv2.dk, det er et helt andet site, for det er sådan ligesom, det er ligesom grundadressen. Så det vil sige, at hvis det skulle ligge på samme site, så ville det være tv2.dk og tv2.dk nyheder. Forstår I den skillen? Ja, det betyder ikke så meget for tv2, fordi de klarer sig fint, men det betyder noget for os andre, hvis vi prøver sådan ligesom at bygge et godt renommé op omkring en specifik URL.
Så jo flere små sites, vi lægger rundt omkring, jo mindre kan de ligesom hjælpe hinanden. Google forventer også en URL per artikel, det er der, hvor man kan komme rigtig galt afsted. Det er en af de ting, man skal være opmærksom på, når man har sit site. Det der med, at Google bruger sig ikke om, at man ligger og kopierer en hel masse, og lægger flere versioner af den samme artikel. Det, de selvfølgelig er allermest uinteresseret i, det er, at man siger, at det her website, jeg lægger over på den adresse, det laver jeg bare en fuldstændig kopi af med en ny adresse, og så har vi ligesom en hel masse. De der content farme var noget, som var meget populært på et tidspunkt, så lavede man en hel masse kopier og sites, og så fik webcrawlerne selvfølgelig vældig travlt med at skulle holde styr på alt det her indhold og finde ud af, hvad hørte egentlig til hvor. Så det bliver slået hårdt ned på. Så det er også vigtigt for jer at sige, at når vi arbejder med internet, så vil vi gerne have, at der er et stykke indhold. Det er en enkelt artikel, det er det, vi gerne vil have promoveret på den bedst mulige måde. Og hvis ikke man følger efter de her regler, så går det ud over det, man kalder for PageRank. Og hvad må det for noget? Ja, grundlæggende set, så kan man sige, når I nu søger en søgemaskine, så fungerer det på den her måde, at hvis jeg søger på ostemad for eksempel, så går Google så i gang med at søge rundt omkring i sine indekser og sige, jeg skal finde noget, der er relevant i forhold til ostemad. Så det vil sige, at den kigger efter alle de steder, hvor at nogle sider, der kan, der matcher det. Så kigger den om, at sider, der hedder noget med ostemad op i URL-navnet og i titlen og alle mulige forskellige steder, så leder den efter det her. Når den så har fundet noget, der er relevant, så har den måske en hel masse, så tænker den om, hvad for en skal jeg nu lægge forrest? Og så er det i virkeligheden, at det her PageRank kommer ind. Så det vil sige, at der er nogle forskellige ting, der spiller ind her. Der er der nogle ting, der gør, om jeg er relevant i forhold til det, jeg søger efter. Det kan også være links ind, der peger i retning af den her side, hvor at linktitlen er ostemad. Alle mulige forskellige ting, der kan være med til at skubbe Google i den retning, at forstå, at det her der er sådan en artikel, der virkelig meget handler om ostemad. Og PageRank, der har Google den her, hvor den skal finde ud af, hvad for nogle sites er egentlig gode, og hvad for nogle er ikke så gode. Det er meget, meget, det er jo i virkeligheden det, der var grundideen i hele Google-søgemaskinen. Det var den her PageRank, som er opkaldt efter en af grundlæggerne, Larry Page. Det handler ikke noget om sider, det handler om hans efternavn. Og det er jo simpelthen inspireret af sådan noget videnskabeligt. De gik jo på Stanford, og det er inspireret af den måde, man vurderer, om videnskabsmænd er gode eller ej. Hvis man bliver citeret meget som videnskabsmand af andre videnskabsmænd, så er man en sej videnskabsmand. Hvis man ikke bliver citeret så meget, så er man ikke så sej. Så altså, den måde Google vurderer, hvor godt et site er, blandt andet, består altså i, hvor mange gode andre steder, der linker ind til mig. Der er også nogle ting omkring, hvordan koden er. Er det god kode? Har vi en god indlæsningshastighed? For eksempel, hvis vi har et meget langsomt site, så bliver man straffet. Der er forskellige ting at sige, som det her PageRank, som kan påvirke det her PageRank. Så vil jeg sige, først har vi en udfordring med at vise, at vi er relevante i forhold til det, som der bliver søgt. Så er der den her PageRank, vi ligesom skal overkomme. Vi skal ligesom vise, at vi er en bedre kilde til det her indhold end andre. Og så er der det, som gør, at jeg kommer fra søgemaskinen ind på sitet overhovedet. I ved jo godt, når jeg kigger ind på Google, så nogle gange så ser man, nå, det, den der tekst, der står der, det er det, jeg skal bruge. Eller det er den, der jeg skal bruge. Der er en hel kamp på sådan søgeresultatside om at være den, som jeg vælger, fordi man præsenterer sig selv på en god måde. Og det er også noget, man skal være god til, når man arbejder med søgemaskineoptimering. Grundlæggende set, så det, vi arbejder med, det er jo de her meget almindelige, enkle regler. Der er forskellige ting, der betyder noget. Vi har titlen på, på indholdet. Det er den, der ligger heroppe i toppen af browseren, når jeg arbejder. Det står imellem noget, der hedder title tag. Så det er sådan titlen på selve den artikel. Så er der selve overskriften. De er ofte ens, men det behøver de ikke at være. Overskriften på artiklen, det er det, der står i nogle H1'er. Det er ikke bare, det er stor tekst. Det skal stå inde i de rigtige tegn. Dengang jeg startede med at lave internet i midten af 90'erne, der brugte vi bare sådan noget, der hedder font-tagget, og så synes vi, altså der var det bare, om det var stor eller lille tekst. Vi tænkte det her kun som visuelle værktøjer. Men det, og det var rigtig mange sites, for måske en 6 år siden, de var bygget efter nogle forfærdelige principper. Der er ikke så mange problemer nu om dagen. De fleste moderne web-CMS'er, de kører det her rimelig fornuftigt. Så det handler i virkeligheden mere om at vælge nogle gode overskrifter, end det handler nødvendigvis om,
at der måske er tekniske problematikker med de sites, man typisk sidder med. Men det kan altid være en meget god idé, når man går i gang med et eller andet stort SEO-projekt, lige at få det kigget teknisk igennem og se. For det er ikke noget, der tager særlig lang tid. Det kan gøres på et par timer, så kan man lige få kigget det hele igennem og se, om det virker. Og så nogle gange finder man nogle ting. Så er der sådan nogle underoverskrifter, billeder, sådan nogle alt tags på billeder. Det er sådan noget, som folk de ikke er så flinke til. Hvis I kigger ind på, fordi, hvorfor skal man gøre det? Men det er faktisk noget, som Google bruger ret meget. Det her med at se, er der en god beskrivelse på billedet? Hvad hedder det? Det bruger den til at finde ud af, hvad den her side handler om. Det kan også gøre, at man kan komme fint op i de her billedsøgninger. Det er jo reelt set også en mulighed for at blive fundet på nettet. Det kigger vi på lige om lidt. Og så er det indgående og udgående linktekster, hvis jeg skriver. Der er rigtig mange websites, der kører som at læse mere her på alle links. Det er en rigtig dårlig idé. I hvert fald lidt smådovent. Fordi det hjælper jo ikke Google særlig meget til at vide om det her. Hvad er det, der er efter det her link? Det hjælper heller ikke mig særlig meget. Men jeg kan så måske læse noget andet tekst, der hjælper mig at overveje det. Men altså det her med at have nede i brødteksten have links, hvor der står noget meningsfuldt søgeord i den udadgående links og indadgående links. Rigtig, rigtig god idé, hvis man gerne vil vise, at man er relevant i forhold til nogle nøgleord. Og så selvfølgelig bare masser af keywords og de søgeord, man gerne vil optimere imod ind i teksten. Ikke på sådan en måde, så det virker dårligt, fordi altså, vi er jo heller ikke interesseret i, at brugerne skal sidde og tænke, hvad i alverden foregår der. Er der et eller andet helt galt med dem? De kan tydeligvis overhovedet ikke kommunikere, så vil de jo ikke bruge os og vores ydelser alligevel. Så det handler ikke om, at vi skal til at gøre noget anderledes, end vi vil gøre. Vi skal bare, mens vi gør det her kommunikationsarbejde, som er vigtigt, så skal vi gøre det på en måde, som er optimeret i forhold til, at Google kan finde os og vurdere os som relevante. Der er en lille en herop. Det er den, som oftest bliver glemt. Det er sådan et hemmeligt kode, der hedder Metaname Description. Og den er vigtig. Og det kan I se, hvorfor den er vigtig nu her. Fordi det, som I ser, når I kommer ind på Google søgeresultat, udover at I kan se, der er altså nogen, der har haft ostemad på alt-tagget på billedet her, så de har lige fået en forlom op af søgeresultatet. Videoer og billeder, som er tagget godt op, de får ofte lov til lige at komme ind og få en forlom i forhold til den placering, man ellers ville kunne kæmpe sig til. Så det er rigtig godt, hvis man er et lille site, eller så kan det være en god idé at være meget opmærksom på, at man har tagget sådan noget indhold op. Det kan være en nem måde at komme i brugernes sigtekorn, selvom man måske egentlig ikke er stor nok og stærk nok til at komme ind og ligge der. Så vidt jeg husker, så er de her ostemadder, der er noget fra Arla, men den der, det var bare for en helt almindelig blog. En lille bitte madblog, hvor der var en, der havde skrevet. Så hun snisser simpelthen lige ind foran alle de andre med lidt fornuftig tagging. Men her så kan I se, at det, som man ser, når man ser ind på søgeresultatet, den blå her, det der linker, det er, det title tag, som jeg viste jer før, altså titlen på artiklen. Det er det, man kan se derinde. Så, og det hernede, det er det der meta description. Det er tekst, man egentlig ikke kan se nogen steder i artiklen, men som altså ligger i koden. Og det er en af de helt store fejl i rigtig mange folks adfærd, når de laver deres website, det er, at de får ikke skrevet den der meta description. Og hvorfor er det vigtigt? Det er jo fordi, det her det er jo altså spisesedlen. Det er den gule seddel, der står uden foran kiosken, før jeg går ind og køber en avis. Det her, det er mit udstillingsvindue for mit indhold. Så det er altså her, jeg har chancen for at enten gøre det meget bedre, eller gøre det meget dårligere. Og I kender garanteret masser af de der, hvor I sidder og søger, og så står der bare sådan noget volapyk dernede. Og det er fordi Google selv har prøvet at gætte. Der har ikke været nogen meta description. Der er rigtig mange sites, hvor de mangler. Google har selv måttet prøve at gætte, og så finder den bare på et eller andet. Ja? Er det ikke nødvendigt at udfylde meta-title? Der er både meta-title og meta-description? Nej, det meta-description er den, der er den vigtige. Ja. Der er alle mulige forskellige felter. Der er også nogle specialfelter, som har at gøre med Facebook og alle mulige forskellige ting. Altså, man kan gå totalt nørdt i det her. Men altså, one-on-one, når vi snakker den grundlæggende, så det der står her, det er det, der står i det, der hedder title tag. Ja. Så altså, man skal ikke udfylde heller ikke alle de der keywords og sådan noget. Det bruger Google ikke til noget som helst. Hvis man selv har lyst til at gøre det, så må man godt gøre det for sin egen skyld. Men Google bruger ikke de der keywords til noget, og det er der en god grund til, fordi at folk de benyttede selvfølgelig bare de her keywords til at lade, som om de var noget andet, end de var. Fordi brugerne kan jo ikke se dem. Så de er blevet misbrugt så meget, at Google bare ikke gider bruge dem. I måske skulle jeg snakke ret meget Google, men det er jo fordi Google er den alt dominerende søgemaskine her i Danmark. Så. Og altså Bing og Yahoo kører på meget efter de samme principper. Men læg mærke til her, altså, at billeder og video hernede, Otset har en,
Det er så ikke en egentlig ostemad, det er mere sådan en YouTube-video, hvor en dommer giver en ostemad, og så sidder hende, pigen der, som ikke forstår sig på sport, og sidder og ser helt forundret ud til det. Men altså man, med videoindhold og billedindhold, så har man mulighed for lige at komme lidt foran i bussen. Der er nogle ekstra muligheder. Det var lidt, nu er vi lidt over i nørdeland. Men det er meget godt at vide, hvis man har en sådan lidt særlig type site, hvor man måske har et eller andet helt særligt type indhold. Og nogle af jer, der har lagt mærke til denne her op her, amerikanske pandekager, hvis jeg søger på den, så får jeg sådan et sjovt søgeresultat her fra Arla.dk. Det er fordi, de bruger det, der hedder nogle særlige koder, der hedder schema, ind i deres opsætning. Så hvis man har sådan et eller andet, hvor man anmelder film, eller har nogle kundeevalueringer på sit produkt, eller sådan noget, så kan man altså lægge de her ekstra tags på, og så kan man blandt andet få sådan nogle stjerner på, og her står der, gud hjælp mig ovenikøbet, hvor mange kilo joule der er i de her amerikanske pandekager, hvor lang tid de er, man skal være med at lave dem. Og det er simpelthen fordi, der findes sådan en formatering, som alle de store sites bruger nu. Og der findes en specifik formatering for opskrifter. Der findes også en for tv-programmer, der findes en for bøger, der findes en for alt muligt. Så det kan være interessant, hvis man har websites med sådan en specialtype indhold, så måske lige at kigge de her schemas igennem og se, er der nogen, der passer til os? Og kunne vi bruge det til at få sådan en forlomme her på websitet nu? Det hjælper ikke på deres rank, men altså, det ser jo lidt mere interessant ud. Og vi kan se, når vi laver eye-tracking af søgeresultatsider, så de der billeder, de fanger altså. Hvis ikke der er billeder på søgeresultatet, så læser man det bare normalt, ligesom sådan i F-form. Oppe i hjørnet og så ned efter. Men hvis der er billeder på, så fanger de lige øjnene. Ligesom, hvad hedder det, man er vant til at se fra andre eye-track-tests. Sådan fungerer det også på søgeresultater. Så hvis man har et spændende billede liggende der, eller Martin Ingolf, som ligger hernede, fordi han har koblet sit website til Google+, sådan at han står som skribent, og så kommer der et lille billede på ham, jamen så er der en bedre chance for at blive opdaget. Nå. Og vi ved jo godt, hvordan det er. Det er jo benhårdt marked, det her søgeresultat, ikke? Man kører jo bare ned efter, der klikker på det første bedste, man finder. Så det er jo bedre man kan tage sig ud her, det er rigtig, rigtig vigtigt. Yes. Er der nogle spørgsmål til det? Ja, hvordan kommer man på den her side fra amerikanske pandekager, der hedder Martin Ingolf? Det er det med Photoshop. Altså over på min computer. Fordi at det her op, det er et søgeresultat. Det her, det har bare lagt ind oveni. For lige at vise det der Google. Så jeg har snydt lidt. Jeg har snydt lidt, som vi siger, når vi laver madprogrammer. Så ja, andre spørgsmål? Nej, og man er kvik fyr. Skide godt. Yes. Fakta om synlighed. Hvor, altså, betyder det noget, det her med at ligge på den ene eller den anden eller den tredje plads? Det kan da ikke være så vigtigt. Vi kan jo se det hele. Og det betyder faktisk temmelig meget. Hvis vi kigger på klikfordeling i forhold til rangering på SERP, det står for Search Engine Results Page, hvis man skulle kunne vise noget, at man kan noget inden for SEO, så skal man kunne de her forkortelser. Nej, det var fordi, der ikke var plads. Så der giver, førstepladsen giver markant flere klik end de næste placeringer. Prøv at se her, plads 1 trækker 42% af klikkene på et søgeresultatside. 42% klikker på etteren. Plads 2 trækker 12, plads 3 trækker 9%, plads 4 trækker 6%, og alle de andre tilsammen trækker 31%. Så der er mega stor forskel. Alle søgeresultater er bestemt ikke created equal. Der er meget stor forskel på at ligge på 1 og 2. Så hvis man har en chance for at møve sig op på den sidste plads, så betyder det rigtig meget for, hvor meget trafik man får. De første 10 resultater får faktisk 89,7% af klikkene. Og næste side får så 5 mere. Ikke? Og så forestiller jeg 20 eller derefter, der får nærmest ingen hvad hedder det, trafik den vej. Opmærksomhed i forhold til placering. Det her, det er baseret på eye tracking. Så det vil sige, hvis vi kigger på placeringer, hvor meget har folk så opdaget det, når de har kunne kigge på siden? Det kan man jo så måle, når de får lidt tid til at kigge på siden. Hvad nåede de egentlig at kigge længe nok på til at observere det? Det er sådan noget, Lena derovre, hun kan lave. Super spændende. Læg mærke til herovre på den naturlige placering. Det vil sige, altså, hvor vi ikke har betalt for indholdet, men hvor vi er inde i det selve core-søgeresultatet. Der er meget mere opmærksomhed her. 1, 2, 3 bliver alt sammen opdateret, eller opdaget alle, og helt ned til 10 er vi på 20%. Men læg mærke til, hvor de høje placeringer her, nu er vi altså ude i siden derude til højre med søgeresultater, hvor relativt svagt vi lægger mærke til dem.
Faktisk så hvis vi nu havde de top 4 betalte links, så svarer det lidt til at have en rangering på 7, 8, 9 og 10 pladsen. Så meget stærkere er styrken i de rigtige søgeresultater, man så må sige. Der er også det ved det, at 85% af søgere, de klikker på de naturlige resultater. Så altså, paid search er et fantastisk værktøj, men det er ikke bare sådan, at jeg kan købe mig ind på førstepladsen, og så er den hellige grav velforvaret, og så behøver jeg ellers ikke at tænke mere på det. Det er rigtig, rigtig vigtigt at klare sig godt på de naturlige resultater. Til gengæld kan man sige, at hvis man nu har en prominent placering selv, og ligger som nummer et, så kan man jo bare spare de der søge, hvad hedder det? Det får vi tit som spørgsmål. Jamen, hvis jeg ligger på førstepladsen, skal jeg så også købe et klik? Men det kan faktisk godt betale sig. Fordi det er som om, at den samlede belastning, eller man så måske, samlede eksponering, hjælper. Så faktisk, hvis jeg har en prominent placering betalt, så vil det booste trafikken til min nummer 1 ranking med omkring 20%. Så det vil sige, det er som om, at de ligesom gensidigt styrker hinanden. Man skal selvfølgelig også, hvis de klikker på linket, så kommer man til at betale for det. Men det kan altså ikke, det er ikke sådan, at man bare umiddelbart kan sige, nå, men I har jo nummer 1, så skid der på den der søgereklame. Det kan faktisk godt i nogle cases, alt efter hvordan man selvfølgelig betaler for det, kan det godt betale sig. Hvis hver klik koster 500 kroner, så skal man selvfølgelig overveje det. Så det er lidt omkring, hvordan forholdet mellem søgning og betalt søgning er. Og så lad os prøve at kigge lidt på det her med at lytte til kunderne. For det er jo virkelig det, som vi skal snakke lidt om her i dag, det er at sige, hvordan finder vi ud af, hvad de der kunder de gerne vil have? Det er jo virkelig det, der er kunsten inden for søgemaskineoptimering, det er at have en god fornemmelse for, hvad vil mine kunder efterspørge? Så hvordan tænker kunden? Hvordan omtaler de ydelser, vi har? Altså, vi har jo helt sikkert på vores website, for eksempel, nogle gange, hvor vi omtaler nogle af de ydelser, vi tilbyder ud i markedet, på en anden måde, end kunderne tænker det. Sådan er det jo. Fordi vi tænker jo på vores egen ting på vores egen måde, og kunderne tænker på dem på nogle helt andre måder. Og jo mindre forskel, der er jo bedre, selvfølgelig. Og så er der også noget omkring, hvilken hensigt forskellige typer søgninger afslører, fordi man kan sige, at nogle søgninger fortæller ikke særlig meget om, at man måske nødvendigvis er i markedet for at købe en vare eller sådan. Altså, det kan jo bare være det generelt og sådan lidt. Hvis jeg nu søger på Puk Elgård, så vil jeg jo ikke rigtig være ved med Puk Elgård. Det er jo bare en generel interesse. Så nogle gange kan det godt betale sig at have nogle lidt mere specifikke søgninger, som er lidt snævere og afslører mere om, hvad er det, jeg gerne vil. Det kan vi kigge lidt på. Fordi der er flere slags trafik, som er vigtig. Grundlæggende kan man kigge på søgeadfærd sådan i tre forskellige klumper. Der er det, man kan kalde for navigationel søgning. Flot ord, jeg lige har fundet på. Det er direkte trafik på jagt efter dit brand. Så hvis nu er jeg Red Barnet, så søger jeg på Red Barnet for at komme direkte ind på Red Barnet. Fordi jeg er ikke sikker på, hvad Red Barnet mon bor. Måske bor de på redbarnet.dk. Måske bor de på Red Barnet nu. Måske bor de på redbarnet.com. Hvad ved jeg? Så jeg går bare ind i Google og trykker Red Barnet, og så kommer jeg ind den rigtige vej. Det er jo super god trafik, fordi at det viser jo allerede, at jeg er super interesseret i jeres brand, og stoler på jer og sådan noget. Det skal man bare glæde sig over, selvfølgelig. Det er jo sikkert ikke rigtig noget, man sådan lige i øjeblikket gør så meget ved. Altså, de kommer ind på forsiden, og så arbejder de så videre derfra. Men det er meget, meget værdifuld trafik, og den vil ofte konvertere. Så en navigationel søgning, det vil være, at jeg leder efter det specifikke brand, Bent Sko. Den her navigationel søgning, den står typisk for 10% af søgeadfærden. Så det er ikke sådan så meget af den der søgeadfærd, som er direkte branding. Men når man kigger i sin egen søgeresultatslog, så sidder man jo og kigger, hold da kæft, de søger alle sammen på mit brandnavn. Og det er klart, fordi at man ejer jo selvfølgelig, når det er ens eget brand, så chancen for, at de klikker på den side, der kommer frem, når de har søgt på min hjemmeside, den er tårnhøj. Hvorimod, hvis vi er ude i en søgning som Nike Air Max Thea, som er et eller andet skomærk, som jeg lige har googlet, så kan der jo være flere om budet. Så chancen for, at jeg logger folk ind til den, er måske mindre, for der vil være flere, der ser ud som om de spændende steder at lande, hvis man er på jagt efter en Nike Air Max Thea. Og det er det, vi kalder for en transaktionel søgning. Her kan vi have en rimelig forventning om, at folk er interesseret i enten at de er meget, meget langt nede i deres overvejelser omkring at købe sådan en sko, eller også har de et eller andet problemstilling. Men det vil ofte være noget, der afslører, at jeg er meget interesseret i den her sko. Og hvis jeg nu har den sko på hylderne, så er der jo en god chance for, at jeg får den ud over rampen.
Transaktionelle søgninger, det står også for omkring 10%. Så det er heller ikke specielt meget. Så hvad i alverden er alt det andet dog for noget? Jamen det er, ligesom vi jo godt udmærket ved, helt almindelig informationssøgning. Vi kender godt vores adfærd. Vi sidder til fjernsyn, så siger de et eller andet om Christian 4. Og jeg skal lige google Christian 4 på min, hvad hedder det, på min smartphone, for jeg skal vide om Christian 4, så går jeg ind på Wikipedia og lige så lidt om ham. Så det er sådan, vi søger jo rigtig meget efter informationer. Men ofte søger vi faktisk informationer som en del af det at bevæge os hen imod at købe en vare. Og det er jo selvfølgelig derfor, det er interessant at kigge lidt i denne her del af søgningen også. Fordi man kan sige, på det her tidspunkt, når de søger her, der har de lidt besluttet sig for at købe den her sko. Så hvis ikke vi har været inde og vise os frem på en eller anden helt fantastisk måde, så handler det om, om vi har den vare, den billigste eller de bedste vilkår, eller vi ser, altså, så er vi i direkte konkurrence med alle mulige andre. Så skal vi på en eller anden måde, på et meget, meget kort sekund, få en chance for at virke lækre end de andre. Så det ved I godt, hvordan det er. Ikke? Der sidder man der på Price Runner eller et af de andre sites, og så tænker man, det ser lidt dodgy ud, det her website, men hold kæft, det er alligevel 100 kroner billigere. Jeg prøver. Altså, det er et dårligt tidspunkt at prøve at indøve sig som en sådan særlig eller helt special udbyder af noget. Men det har man faktisk chancen for hernede, fordi der er man ofte et godt stykke vej fra at købe den her vare. Ja, der kan man måske have nogle informationer, som hjælper den her kunde på vej til at træffe beslutninger om, hvad for en sko de skal have. Så det er derfor, at informationelle søgninger i den her, gebet også er vigtige. Man kan godt bare vælge at sige, at vi kører kun efter transaktionelle søgninger. Det er der også mange, der anbefaler. Men det gør vi altså ikke. Der er mange, der siger, okay, vi skal bare have det der, man kan tydeligt se, der er en købsvilje, der er en købsvilje, der er en købsvilje. For det første, hvis vi går ind her, så er der tårnhøj konkurrence på det her. Hvis vi skal købe det, så er det ofte relativt dyrt. Så man kan sige, at business casen på det vil typisk være lidt dårligere. Hvor hernede, der kan man altså finde nogle vinkler ind i og bygge nogle relationer til nogle kunder, og måske faktisk få dem i tale omkring et køb, før at kunden når ud og begynder at afsøge markedet. Og I kender det jo godt, ikke? Så nogle gange så lander man lige det rigtige sted, og så, nu købte jeg det bare der. Men var du ikke ude og tjekke alle priserne ud? Det fik jeg ikke lige gjort. Altså, man kan have en mulighed for at komme lidt ind og få en bedre relation, måske få en mulighed for at få en permission på nogle folk. Få opbygget en eller anden relation til sådan en kunde, som gør, at man på et senere tidspunkt kan få det her køb. Og på nogle, vi lavede noget arbejde for Google her for nylig, hvor vi lavede noget datamining af sådan nogle søgehistorikker, som folk havde som de selv havde afgivet gratis. Det var ikke noget, vi havde sådan noget snuppet os til. Det var et forsøg, hvor folk de kunne aflevere deres søgehistorik, og så har vi så kørt det igennem nogle store analyser. Og så kan man jo se, hvordan at en mand, som køber en mobiltelefon, har været i gang med at søge mobiltelefoner i flere måneder. Og der er en glimrende chance for undervejs i det her at vise sig som en spændende aktør i mobiltelefonmarkedet og begynde at udbygge relationen her. Og det er derfor, det er så spændende at arbejde med søgning og content-strategi i samspil. Fordi det er hernede, der kan man vinde nogle store slag i forhold til heroppe. Jamen altså, der handler det meget om, er jeg billigst eller ej? Altså, roughly så. Selvfølgelig er det ikke så enkelt. Yes. Så det her med at kende hele denne her, nu er det bare et tilfældigt billede, som koster mig journey-analyse. Men altså, danne sig et indtryk af, hvad er der egentlig, der kunne være af veje frem imod at købe mit produkt eller blive kunde i min butik? Hvad kunne der være for nogle ting og sager, folk de har på vejen imod at beslutte sig for at købe et eller andet hos mig, om det er en sko eller hvad det er, en rigtig, rigtig god idé. Fordi det kan være der, vi kan prøve at lave noget content, som kan knytte an til, at kunden på et senere tidspunkt vælger at købe vores ydelse. Giver det mening? Yes? Nogle spørgsmål til det? Nej? Jamen, det var da godt. Så kunsten er selvfølgelig at finde det rette publikum, folk for hvem man har noget relevant, og som gerne vil det, som er målet med ens webaktiviteter. At finde ud af, hvordan denne her målgruppe optaler det indhold, som vi vil tiltrække søgning til. Og det man kan sige, det er, at søgeordsstrategi handler om at orientere sig i mulighederne for at finde en attraktiv og synlig plads i Google søgeresultater. Så hvad vil vi findes på? Hvad for en konkurrence findes der på den her term? Rigtig, rigtig vigtigt i forhold til at vælge, hvad for nogle strategier vi vælger. Altså, går jeg direkte imod nogle kæmpe store ballademager, som bare kan nakke mig med deres store page rank power, eller hvad gør jeg?
og hvilket indhold bidrager til dine mål. Der kan det, og det er altså her, hvor at man skal være lidt kreativ og også tænke, at der kunne være noget tidligere, som kunne bidrage. Ja, det er en meget lang slide, det her. Men det, der er vigtigt, det er at forstå, at søgeord er ikke bare at skrive ostemad. Det kunne også være, der er alle mulige varianter, 2, 3, 4 ord. Typisk vil det være sådan, at 20% af folk, eller 25%, de starter med at prøve bare et ord. Så finder de ud af, at det gav ikke rigtig nogen resultater. Så prøver de med 2 ord, osv. osv. På et tidspunkt bliver det specifikt nok til, at de ligesom tænker, okay, nu gav det nogle fornuftige resultater, nu begynder jeg at klikke. Og det er jo selvfølgelig at vide, hvad det er for nogle ord, som de så... Det er det, vi skal kende og være gode til at forestille os. Og tænke at sætte os lidt i brugernes sted og tænke, jamen, hvad vil jeg selv gøre? Hvad vil jeg selv gøre for at finde frem? Men selvfølgelig også, nogle af de ting, vi skal vise, det er, hvordan kan man egentlig prøve at finde ud af det på nogle andre måder. Yes. Lad os prøve at kigge på noget søgeordsanalyse. Dagens første case, noget med knæ. Vi skal snakke om noget, som Martin har lavet, som er denne her case, der hedder DJO Nordic, eller Donjoy, som de hedder her i huset. Det hedder de vist også, ikke? De hedder begge dele. Donjoy er deres produkter. Et af deres produkter. Donjoy er et af de produkter. Det er et af de produkter, vi skal snakke om her i dag. Donjoy, det er jo en global virksomhed, der laver produkter, som afhjælper knæskader. Så hvis jeg har revet mit korsbånd over, eller sådan noget, så har jeg brug for noget hjælp, og det er de rigtig gode til. Og egentlig så, kom vi i snak med dem, fordi de ville have en ny webshop. Og så skulle vi finde ud af, om det var en god idé. Fordi er det her, hvordan skulle man lave den webshop? Så lavede vi nogle brugerinterviews med dem. Bare en til en med brugerne, for at finde ud af, om det var den rigtige approach i markedet. Og det viste sig, at vi rekrutterede en hel masse og fandt frem til nogle sportsudøvere, der havde de her skader. Og fik snakket med dem. Vi var ikke interesserede i at finde elitesportsudøvere, bare sådan ret aktive folk, der havde det her problem. Så det vi fandt ud af, det vi virkelig brugte de interviews til, det var at prøve at lære lidt om den der købsproces. Så det vil sige, hvad skete der meget, meget tidligt i de her menneskers forløb hen imod at købe sådan en skinne her, og hvordan bevægede de sig hen imod købet. Så det var sådan noget med, hvornår fandt de ud af, at de havde det her problem, hvordan søgte de information om det, hvordan evaluerede de alternativer, hvorfor købte de et produkt her hos Donjoy, og så var der også nogle ting omkring, når de nu havde købt det her produkt, hvad synes de så om det? Fordi vi skulle også prøve at se, om der var nogle ting, vi kunne gøre for at gøre de her kunder gladere. Det kan man ikke læse, men jeg kan fortælle lidt om det. Nogle af dem, vi snakkede med, det var sådan en som Julie på 29 år, gymnasielærer i idræt. Rigtig, rigtig meget fysisk aktivitet i løbet af sådan en uge. Og hun, hun fik en menisk- og korsbåndsskade for nogle år siden. Og så, vil hun jo gerne, så leder hun efter en skinne, der kan hjælpe hende til at komme i gang med det igen. Så hun kan simpelthen ikke have det sportsliv, hun gerne vil have, uden at have et eller andet, der hjælper hende. Men problemstillingen var, at de her mennesker, de kendte jo ikke Donjoy, fordi altså, det lyder som sådan et eller andet med noget... første gang, jeg hørte om det, så troede jeg, det var sådan noget, takeaway-mad. Det er jo ikke sådan meget medicinsk navn. Jeg troede, det var noget sushi eller et eller andet. Så de her mennesker, de der havde købt det her produkt, de havde ikke rigtig nogen relation til Donjoy. De vidste ikke rigtig, hvad det var for et brand, de havde investeret i. De vidste ikke noget om deres produktsortiment. Og det viste jo, at der var alt muligt, som de ikke rigtig var blevet informeret om i købsprocessen. De havde sådan set bare købt den her skinne, fordi nu havde de håbet det bedste. De var også i den situation, de var relativt alene efter deres køb. Det var også en mulighed, det var i virkeligheden at arbejde mere med det. Så det vi i virkeligheden fandt ud af, det var, at man skulle droppe hele det her webshop-projekt. Det var en dårlig idé, fordi der var ikke nogen, der ville købe det her i en webshop. De ville købe det hos en eller anden form for specialist, som kunne hjælpe folk med at vælge det rigtige produkt. Man sad ikke og købte noget, der var så vigtigt på en eller anden webshop. Så det, der i virkeligheden handlede mere om, det var at sige, hvordan kan vi bygge direkte relationer til kunderne? Det var bare noget pral. Så noget af det, som vi gik i gang med, det var at sige, jamen, hvordan kan vi via e-mail, introduktionskurser og igennem nogle nyhedsbreve, hvordan kunne vi i virkeligheden informere folk mere over det her? Og så, hvordan kunne vi lave et informationssite, som hjalp folk, før de valgte at købe noget? Og det var i virkeligheden
det informationssite, vi skal snakke lidt om, processen for at finde info i, hvordan kan vi bygge, hvordan kan vi få fat i nogle folk, som er i det her marked, som vi ikke kender endnu, som ikke kender Donjoy, og som, hvad hedder det, kunne være spændende folk at få fat i, fordi de selvfølgelig vil være meget interesserede i at købe vores produkt. Arbejdstiden på det her website, det var knæskader.dk. Det kom Donjoy og fortalte os. Det var lige det, det skulle hedde, fordi så vidste folk præcis, hvad det var. Jeg kan sige, det kom ikke til at hedde knæskader.dk. Søgeordsanalyse, Donjoy, knæskader.dk. Det er det, vi skal kigge på nu. Hvordan gjorde vi det? Det, der var i virkeligheden var undersøgelsesfeltet, det var at finde ud af, hvad søger folk på, når de spørger om knæ? Hvad skriver de ind i søgefeltene? Og kilden til at finde ud af det var i virkeligheden at sige, okay, hvor kan man komme i nærheden af sådan nogle mennesker her? Så vi begyndte desk research-mæssigt at bevæge os rundt på mange af de her forummer, hvor de her mennesker hænger ud. I vil ikke drømme om, hvor mange mennesker, der sidder på Motion Online og snakker om knæskader og knæproblemer. Det var lige til at komme ind og finde ud af, hvad er det for nogle ord, de bruger om det? Så vi fokuserede kun på almindelige brugere, ikke noget med eksperter og sådan noget, fordi vi er virkelig interesseret i at høre, hvad kaldte de det? Hvad for nogle ord brugte de, når de snakker om deres problematikker? Fordi det ville jo også, det var i hvert fald det, der var teorien, afsløre noget om, hvad ville de skrive ind i hvad hedder det, søgefeltet, når de begyndte at lede efter noget. Researchede alle mulige typer spørgsmål om knæ, og vi identificerede søgetermer omkring de her spørgsmål, som man så kunne arbejde med. Så det var altså ude på det rigtige internet, derude, hvor de rigtige mennesker findes og sidder og chatter. Der dykkede vi ned, og så hentede vi teksterne, og hvad hedder det, og fandt ordene frem. Og det er altså en glimrende måde at få noget intro. Så hvis man kan lave lidt research og finde nogle steder, hvor ens kunder mødes og snakker om det, som man har interesse i og markedsfører til dem, så er det en rigtig, rigtig god kilde til information om den sprogbrug, som de har. Det kan også være på andre sociale medier, hvor man kan lytte til, hvad hedder det, nævner folk, når de arbejder med det ene eller det andet eller det tredje emne. Der var så et tydeligt mønster på tværs af forum. Man startede med at snakke om smerter og symptomer. Det var sådan ligesom dem, der var mest ude i spidsen af og være i gang med at overveje, at de muligvis havde et problem. Så snakkede de meget, meget. Så var der dem, der havde fundet ud af, okay, jeg har en skade, jeg skal have gjort et eller andet ved. Og så var der nogen, der snakkede om genoptræning. Og alle ting kunne være relevant for Donjoy, sådan set. Så det, som vi så gjorde, det var så at kigge og sige, jamen, når de snakker om symptomer, hvad er det så for nogle ord, de bruger? Ondt, problemer, knæ, ømhed, knæene, overbelastet, knæet, højre og venstre, irritation, ydervæg, ydersiden, hævelse, svage. Alle de her ord, det er sådan nogle ord, som de brugte. Altså almindelige ord. Ikke noget med, at jeg har en knæskade. Næh, jeg har lidt ondt. Det gør au. Altså sådan nogle almindelige ting, som vi andre vil gå og sige. Ikke? Det er jo ikke sådan et eller andet lægeord. Det er meget almindelige hverdagsord for de problemer, folk de har. Når folk de, var i det her felt, når vi prøvede at finde søgetermer frem på de her, og byggede dem op af de her ord, som folk de brugte, når de snakkede, så kunne vi så gå ind på AdWords og se, jamen, hvor meget var der egentlig, der så søgte i de her forskellige termer. Der var alligevel relativt mange, der søgte på en månedlig om hævet knæ, knæproblemer, ømme knæ, hævelse i knæ, stift knæ. Altså det var mange bagefter. Det er ikke stift knæ, 30 de har hævet. Problemer med knæ, ondt i begge knæ. Altså masser og masser af søgninger, som kunne være et sted, hvor man kunne lægge sig og sige med den rigtige artikel, med den rigtige titel, med det rigtige indhold, så ville man jo have en glimrende mulighed for at få nogle dialog med nogle mennesker, som muligvis ikke var i markedet for at købe en benskin hos Donjoy, og som kunne tænke, hold kæft, et fedt firma, som har alt det her interessante information, og gud, den ser da fed ud, den der skin, den gider jeg godt at have. Jeg havde troet, det var sådan en grim skin, den er helt vildt smart, eller hvad man nu tænker. Og wow, der er folk, der står på ski på sejlet, jeg kan åbenbart komme til at stå på ski igen. Smerter, indersiden, ondt, knæ, knæet, omkring, højre, venstre, låst, knæsmerter, knæhase, knæskallen, ydersiden, ubehageligheder. Igen, masser og masser af søgninger på knæsmerter, smerter i knæ, smerter i knæet, ondt i knæ, smerter på indersiden af knæet, ondt på indersiden af knæet, smerter under knæet. Alle de her søgninger sidder folk og laver ude i det ganske land, som vi kan sidde og følge med i. Og beslutter os for at sige, okay, hvad for nogle af dem her vil vi så bruge krudt på, ja, så kunne vi jo lige kigge på og sige, hvor var der meget konkurrence? Er der nogle af dem her, som ikke rigtig er dækket ind, hvor vi kunne gå ud og måske trække noget trafik ind, som vi ellers ikke ville kunne?
Det er også her, hvor vi kan gå ud og kigge og sige, man, hvad vil trafik koste, hvis vi skal købe det paid, altså paid search, når vi har de her ting. Så kan vi begynde at lave sådan nogle analyser. Skader, knæ, overbelastning, korsbånd, skade, menisk, overbelastet, venstre, løberknæ, forreste, ødelagt, springerknæ. Igen, springerknæ 1600, langvarig overbelastning af knæ 1000, slidgigt i knæ 720, menisken 880, væske i knæet 390, slidgigt i knæet 320. Alle de her mennesker, de sidder måske derude og kunne godt være spændende for Donjoy at få fat i. Så i virkeligheden i løbet af ganske relativt overskuelig arbejdsindsats, så fik vi en god fornemmelse af, ved at kigge på den reelle adfærd, som brugerne havde på websites, fik vi faktisk de her lister ud, som vi kunne præsentere for Donjoy og sige, men det her, det vil være et godt udgangspunkt for at arbejde med at bygge jeres site op. Og vi hoppe lidt hurtigt hen over genoptræning og gå direkte til, hvad sitet så skulle hedde. Fordi der brugte vi selvfølgelig også det her. Ondt knæ. Ondt i knæet.dk. 1000 søgninger på det på måneden. Og sitet kom ikke til at hedde knæskader.dk. Det kom til at hedde ondt i knæet.dk. Og det ser sådan her ud. Og det er et site, hvor vi prøver at publicere en hel masse content, som kan hjælpe folk. Der er nogle eksperter, man kan stille spørgsmål til. Hvor de her spørgsmål, som folk de har, når de sidder der, de sidder og spørger hinanden i forumer. Her kan de, hvad hedder det, få et svar fra Donjoy i stedet for nogle eksperter, som måske kan hjælpe på en måde. Og Donjoy kan herigennem, hvad hedder det, bygge en relation, sende dem videre til en forhandler, eller få dem signet op til et nyhedsbrev, så de kan begynde en kommunikation med den her kunde. Og det er ligesom det, der har været pointen. Status kort efter lancering. Ja, sitet har vundet 60 placeringer på Google. PT ligger der 30, så nu, hvis I har hørt efter, så er I godt klar over, at det er ikke vælter, det er ikke guldplaceringen. Men det der problemstilling, det er, at det er super høj relevans, men de har relativt lavt page rank. Og hvad gør man så? Så det vi går i gang med at arbejde med dem på, det er at sige, jamen for det første skal vi til at lave en indsats på page search, fordi hvis vi har høj relevans i forhold til søgningerne, så kan vi få vores betalte search lidt billigere. Det er en af de andre gode grunde til at have rigtig, rigtig god relevans på sine sider i forhold til søgninger der. Hvis man prøver at købe sig til trafik på dårligt matchende søgninger, så kommer man faktisk til at betale mere af de her auktioner om kliksene. Så det er, i sig selv er det en god besparende faktor at have relevante sider. Men det er ud af, hvad hedder det, at få folk til at linke ind til det her site. Blogindlæg, der fokuserer på informationssøgninger fra keywordlisten, på fokuserede problemstillinger med mindre konkurrence. Så simpelthen, der skal simpelthen bygges op nu. Sitet er lanceret, og nu skal det simpelthen bare kravse op. Men det har det rigtige, hvad hedder det, udgangspunkt nu, for det bruger de ord, som brugerne de efterspørger. Og på et tidspunkt skal vi nok få nakket netdoktor af pinden på nummer 1. Og måske ikke, men under omstændigheder, bare vi får noget mere trafik ind på sitet, så er det godt. Alt ekstra trafik er godt. Og man kan sige, de skulle relancere sitet, og en analyse, der lå i nærheden af, tror vi brugte 15, 16, 20 timer på at lave det, jamen gjorde i virkeligheden, at vi kunne lave en ret stor forskel på hvad er det for en trafik, det her site modtager. Men er det så inklusive links fra sociale medier? Hvad for noget? Den her placering. Altså linkbuilding for eksempel, det går jo ud fra, at det er også fra sociale. Ja, det kan det sagtens være. Altså Google skal jo kunne se linksen ind, kan man sige. Så for lukkede Facebook-sider, der kan man ikke rigtig linkbuilde. Så linkbuilding, det er noget, man typisk arbejder på andre sociale medier. Man kunne sagtens lægge nogle ting ind i nogle af de her forumer. Det handler også om nogle gange at være god til at snakke med nogle andre, som har det samme emne, og få dem til at bytte nogle links med en. Altså. Men er det noget, vi skal i gang med, eller er det allerede? Det er noget, vi skal i gang med dem. Ja. Ja. Ellers så, hvad hedder det? Ja? Kunne strategi også være, at I har lavet et ekspertsite, der sådan virkelig snævert fokuserer på knæskader, og så, hvor egentlig hele forhandlerdelen og produktdelen, det er noget sekundært? Hvor I gik ud, altså to simpelthen direkte konkurrence med netdoktor. Altså sitet har en, altså er sådan ret så linket til jeres site, når de diskuterede knæskader, ja. Menisken og så videre. Hvis man havde sådan, altså hvis man havde en mulighed for at have sådan to lag, så kunne det jo godt være en strategi at sige, okay, vi har et ekspertmedie og vi har et mere salgsmedie. Det kan man klart. Ingen tvivl om det. Der er ekspert. Ja. Og det er der på sitet, men på sitet er der jo både det er lidt tættere, kan man sige. Så det kan være i hvert fald en mulighed for at bygge mere, altså bedre at kunne gå ud, kaste sig fuldt ud i linkbuilding, hvis man måske har salgsdelen lidt mere diskret, og konverterer kunderne på en mere diskret måde. Det er rigtigt nok, ikke? Folk vil have en tendens til hellere at linkbuilde til, eller bytte links med nogen, som er sådan lidt mere
jeg gør det bare for din blå øjne skyld. Ikke? Men det er rigtig, rigtig vigtigt at tænke over, når I nu arbejder med det her. For Guds skyld, se dig om, der ikke er nogen, der kan linke til jer. Hver evig eneste indgående link til jeres site, det er guld. Rigtig godt. Yes. Opsamling på søgeordsanalyse. Pointen med sådan en søgeordsanalyse her, det er altså, at det sikrer, at man bruger de samme ord som brugerne. Det undersøger søgevolumen på søgetermerne. Vi undersøger konkurrencen på søgetermerne. Det vil sige, at vi vidste jo godt, at ondt i knæet var noget, der var nogle andre, der var interesseret i os. Det vidste vi godt, men derfor, hvad hedder det, gjorde vi det alligevel. Men nogle gange, så kan man godt komme ind et sted, hvor man bare tænker, okay, bryllupskjoler, eller rejser, forget it, altså det er solgt, det kan ikke lade sig gøre at komme op på det. Det er vigtigt lige at orientere sig i at sige, er der overhovedet nogle muligheder i det felt, jeg nu har valgt, for at komme i spil? Og så får man typisk den endelige søgeordliste på, vi arbejder typisk med mellem 100 og 250 søgetermer, når vi starter et nyt site op. Det kan man selvfølgelig sagtens udvide, hvis man har vildt god tid og vildt avanceret, men som startudgangspunkt, så er det her glimrende. Og så er der forskellige tilgange. Altså, research et debatforum på nettet, det er noget, alle kan gøre jo. Kan man nogle gange gå ind og arbejde i noget materiale, som ligesom kan ligge rundt omkring, som, hvis det er sådan et specielt fagligt område, man arbejder med, så kan man måske gå ind og se, om de mennesker, der kører det her, hvad for noget ord bruger de, hvis jeg nu skulle sælge websites for eksempel, som jeg nogenlunde gør. Så er det jo rigtig interessant at finde ud af, jamen, hvad er det for nogle ord, som dem, der udbyder det her, kalder de her ting. Ikke? Vi laver arbejdsmøder, hvor vi interviewer vores kunder. Vi brainstormer, vi laver fokusgrupper, interviews, de her interviews i starten. Vi gør nogle gange det her sammen med nogle personer, det kan være interessant at prøve at visualisere sine søgebrugere, fordi så er det måske nemmere at tænke sig ind i de menneskers hoveder, hvordan sidder de og bruger søgemaskinen. Og kigger sådan set også nogle gange bare på konkurrenter. Har de en anden approach til at kalde deres ting på nogle ting, som man tænker, gud, det er måske ikke så dumt. Det er lige at fatte noget der. Hold øje med, hvad konkurrenterne laver. Nogle gange så laver de også nogle smarte tricks, som man kan udnytte. Yes. Vi har en side, hvor man kan læse lidt mere om sådan en søgeordsanalyse. Ligger et link der. Yes. Jeg tænker, var det ved at være tid til en pause? Det tror jeg, det er. Så kaffe og flere croissanter, som vi spiste, og rejse op og få lidt frisk luft. Ud og få frisk luft udenfor, og toiletter dernede.